65.000 km. Det er mere end en taxachauffør kører. Ja. Hvor fanden har du været? Jamen, altså, der er noget overskud i. Ja. Bare kunne tøjle den. Okay, good point. At man, kære venner, I ved, at jeg ved, at hvis det kommer til stykket, så kan den der latterlige hvide varevogn derinde, i øvrigt hvide varevogne, hvis der er noget, man skal være bange for i trafikken, så er det hvide varevogne. Okay. De kører som sindssygt. Der gjorde den lige sådan der. Ja, det er måske lidt fjollet, men jeg har sat mig ned, og det er fordi, at jeg vil gerne have, at vi lige har det der lille bitte diskrete emblem med. I, der går op i mærkevarer, vil lægge mærke til, at typisk i modeindustrien, der bliver mærkerne større og større. Der kan næsten ikke stå Moncler eller Balenciaga stort nok. Men på den her Aston Martin DB11, der har man lavet, det er ikke ret meget større end en kvart kiks, sådan en lille V12. Nå, den her bil har jeg gået og drømt om i lang tid. Det er en DB11 12, som er en fantastisk lækker Aston Martin, og den har jeg lånt, og... Fordi det ikke bare skal være mig, der kører en joyride, så har jeg lånt den med henblik på at køre en tur med Henrik Qvortrup, som i min telefon hedder Q, og det er jo lidt ligesom med ham, der giver Aston Martin til Sean Connery i Goldfinger. Og derfor synes jeg selv, det hele hænger sammen. Lad os møde Henrik Qvortrup, som har stærke meninger om biler, og som har haft den mest sjældne Alfa Romeo i hele verden. Mine damer og herrer, piger og drenge, vi er nu kommet ind, og vi har fået tændt for kameraet. I, der følger med, ved, jeg plejer at have kamera 2 om i bagruden, men der er ikke rigtig nogen bagrude her. Ikke en, der kan holde kamera, så nu sidder den der, og vi får sådan et side view silhouette-klip af Henrik Qvortrup. Og jeg har allerede ligesom lagt op til at fortælle, at Henrik er rigtig bilentusiast. Det er man, når man har haft en Alfa Romeo. Og jeg har også sagt til jer, at han har haft den mest sjældne Alfa Romeo i verdenshistorien. Så skal vi ikke starte? Vi har lige lavet Gentleman Start Your Engine, og hvis du tør, Henrik, må jeg trille ud? Så blink ud og kør den vej der. Ja, jeg prøver. Og så fortæl mig om den, fordi hvis jeg husker ret, så var det fordi, du fik en mulighed for at få en firmabil på. Det er rigtigt. Jeg var lige blevet ansat på CEO som chefredaktør. Det første års tid havde jeg insisteret på, at jeg bare køre min gamle lille Peugeot. Men der blev jeg hurtigt klogere, og jeg tænkte, at nu de der penge ligger og venter på mig, så vil jeg også have en firmabil. Ja. Og så vidt jeg husker, var grænsen dengang 400.000 sharp. Og der var sådan et framework til beskatning? Jeg måtte købe bilen for 400.000. Ja. Ej, det er dejligt. Ja, det er så. Og jeg sonderede markedet, og så fandt jeg en bil, som faktisk gjorde mig blød i knæene. Nemlig en Alfa 156. Spritny, men det var ikke en hvilken som helst Alfa 156. Det var benzinmodellen, det var 2,5 liters modellen, det var V6 modellen. Og hvis man nogensinde har set ned i motorrummet på sådan en Alfa V6 der for et par 20 år siden, så ville man vide, at det i sig selv er... Altså, det er nærmest, man kunne nærmest købe bilen for at se dernede. Den havde sådan nogle forkromede... Ja, det har den op. Ja, det skal ligne sådan noget manifold rørarbejde, men det er jo bare staffage, men det dækker over indsprøjtning, men det er nemlig rigtigt. Der var seks af dem, så jeg har helt selvskrevet den sekscylindrede, og så var det holdt i sådan noget kover. Ja, det er fantastisk. Og jeg synes, det var fantastisk smukt. Quadrifoglio hedder de jo, de der sportsvarianter, fordi der er en firkløver på, så det var der helt sikkert et firkløverklistermærke. Var det ikke det? Husker jeg ikke, fordi, og det er måske hele pointen i den der historie. Motoren var V6, men derudover var det cirka den mest skrabede model, man overhovedet kunne komme i nærheden af. Fordi hvis man skulle begynde at lege med noget Quadrifoglio, hvad har vi, så ville vi forlængst de over de 400.000. Ja. Hvilket også betød, at jeg fik min motor, jeg fik min V6, jeg fik de smukke, svungne rør derude. Ja. Men jeg var nødt til at forlige mig med, og det drillede du mig jo meget med, Mads. Jeg var nødt til at forlige mig med stofsider. Ja. Det var den eneste Alfa 6-cylinder 156 i hele verden med stofinteriør. Jeg havde ikke råd til. Nej. Men lad os da give dig den passende rejsning, for det fik du lavet om. Ja, det gjorde jeg. Du kørte sgu da ud til sådan en sadelmager og fik lavet læderstue, det kan jeg da huske. For egen regning. Ja. For egen regning. Men det tror jeg var under indtryk af, at du og jeg jo havde vores gang. Ude på alder samtidig. Skal vi til venstre her? Ja, lad os gøre det. Ja. Vi havde vores gang ude på alder, og du forsømte ikke nogen lejlighed til at håne mig på de der stofsæder. Og men jeg måske godt i bagspejlet kunne have ønsket mig, at jeg holdt lidt fast. Fordi jeg synes, der var en selvstændighedsmanifestation over at turde have en 156 V6 med stofsæder. I dag er der jo mange, der laver stofsæder til.
Ja, det er på sådan en afstand. Nå, det er sådan en afstand. Det er jo sådan en moderne bil med alle mulige pling og plong, ja. Og den har også det der start-stop, og jeg hader det. Jeg plejer at slå det fra, men man skal ind i en menu, og jeg er nået ikke lige at finde ud af det. Men det vi gør om et øjeblik, når vi kommer ud på motorvejen, det er, at vi lige leger lidt med de der drivers modes. Ja. Og så snart man går i... i Sport Plus, ja. Så slår man det. Men jeg har jo skrevet under på, inden jeg fik lov at køre, at hvis jeg bliver taget for vanvidskørsel, så, ja. Så skal jeg selv bonge ud. Så, you break it, you buy it. Ja. Nej, der havde du en rød 156 6'er med stofsæder. Og det er forkert, Mads. Ja. Den var ikke rød. Den var, hvad der er sådan lidt til den kinky side, den var champagnefarvet. Nå, var den det? Jeg kunne have svoret, at den var rød. Den var champagnefarvet. Det er fordi, jeg skriver min egen historie op i mit eget hoved. Nå, men pyt også med det champagnefarvet, det er da også frækt. Ja. Men det var i hvert fald det mest sjældne Alfa Romeo. Ja, jeg tror nok, jeg havde den røde dag. Hvem tog afskrivningen? Var det Aller? Det var Aller. Ja, godt. Så er det ikke vores problem. Ja, det var Aller. Nå, men derved har du allerede cementeret dig i min begrebsverden som en rigtig vaskeægte bonafide bilentusiast. Ja. Og sidenhen har der sgu været mange ting. Skal vi lige løbe hurtigt igennem dit bilbibliotek? Jeg har haft BMW, og jeg har haft en 8-cylindret Volkswagen Touareg. De fleste købte den V6, jeg købte den V8, og jeg bruger bevidst glosen købte, for jeg købte den. Ja, ja. Og folk kiggede på mig, som om jeg var idiot, og jeg havde den 2 år. Og så... Var det skubbet? Jamen, det var det der dieselsug, som jeg faktisk synes kan et eller andet. Ja, ja. Det skulle være skarmt, hvis man ikke synes, at sådan en V12 benzin har jeg kunne ikke være. Men derfor vil jeg også sige, lige i den her bil, der er det egentlig ikke helt dumt med stop and go, fordi så bliver man jævnligt beriget med den der lyd, fordi starteren kører meget hurtigt, fordi det er en helt anden sæt plejstænger og alt det der, når det er en 12, så den tørner meget hurtigt, og så får man det der. Det kan vi godt lide. Ja, men altså, måske blasfemisk at sammenligne med en diesel, men jeg synes, at sådan en stor diesel kan et eller andet. Ja. Det der bundtræk. Ja. Jeg kan også gøre voksne mænd bløde i knæet. Ja. Også mig i hvert fald. Ja. Ja, hvad har jeg haft ellers? Havde du ikke for nylig en smart åben BMW? Det synes jeg lagde mærke til. Det havde jeg. Det var faktisk min kone, som overbeviste mig om, for det var sådan en gammel drøm for hende, at jeg ville have sådan en Z3'er. Ja. Så der havde vi den. Den store Z3'er. Ja, den fine af dem. Den fine af dem. Ja, ja, for der er også en, der er lidt fæsen, ikke? Ja, der er en, der er sådan en frisør Porsche, ikke? Men den her var rigtig, rigtig fin. Det var så heller ikke nogen helt billige kærlighedsgave, vil jeg sige. Når der I skulle af med den igen? Nej. Det gør man ikke. Ja. Det er noget, den protestantiske kirke har fået indlagt i automobilindustrien, tror jeg, at hvis det er rigtig fedt, så gør det også lidt ondt. Ja, det skal det måske. Ja, det er noget med, at vi skal lære lidt med at bære vores byrde, og det er noget med Jesus kors. Ja. Nå, okay, men I havde den, og det var fedt at køre rundt med. Vi har kørt i den i et års tid. Ja. Jeg fik ikke brugt den så meget, som vi egentlig havde ville, men vi promenerede med den nogle gange, men igen, vi var nødt til at have en anden bil ved siden af, for alle praktiske formål. Husker du, at når man kører i åben bil, så skal man hele tiden smile? Dels fordi man ellers meget nemt kommer til at ligne en arrogant stodder, men også fordi, at man skal minde sig selv, og man skal også minde sin egen kropslighed om, det er fedt. Ja. Og det gør man ved at smile. Man kan også synge, når man kører i åben bil. Mads, kan du gøre et eller andet ved temperaturen herinde? Fordi, fisk? Bliver det for koldt nu? Nej, det bliver for varmt. Nå, for fanden. Det skal vi ikke risikere. Det kan vi sikkert. Du skal ikke sidde og kigge på det, fordi så kører du galt. Det skal man jo også bare med en åben vindue. Nej, det er ikke så godt, når vi skal have lyd. Nej, det hjælper allerede, tror jeg. Jo, det kan du mærke det. Ja, jeg kan mærke noget. Ja. Jamen, jeg skal sige til, så stopper vi og finder instruktionsbogen på YouTube. Ja, det er det, man skal finde instruktionsbøger på. Ja, der er ikke nogen, der har papir længere. Nå, så havde I sådan en. Ja, og det var fint og sjovt at prøve også noget, ikke? Men jeg hvis jeg skal anprise mit eget sådan bil-CV, så vil jeg sige, hvis man går gennem årene, så har jeg aldrig været til de kedelige biler. Jeg har altid godt kunnet lide at stikke lidt ud. Jeg kan huske på et tidspunkt, jeg havde en BMW, den hedder Grand Coupé 335. Ja, ja, ja. Og også en 6-cylindret. Og der insisterede jeg, og det kan jeg huske, de synes, at Jan Nygaard var meget mystisk. Der insisterede på at få det med manuel gear. Ja, godt. Og det er der sgu ikke mange, der får. Nej, det er også en raritet. Det er også et entusiasmevalg. Ja, fordi det kunne jeg meget godt lide. Ja, ja.
altså de fleste af mine biler har trods alt været med automatgear. Det jeg aldrig helt har lært, det er at bruge dem heroppe. Ja, men her kan du... Men jeg synes aldrig, det falder naturligt. Nej, altså jeg har været heldig at køre i mange af de her biler, og jeg gør det altid med det samme af princip. Jeg synes, at man skal ikke ud over kantstenen, så længe den står i auto. Det er et princip, jeg opererer efter. Men det er jo skægt, at man kan lege med det. Og hvis man kører, nu laver vi mange alpeture, så når man kører dynamisk i bjergene for eksempel, så bruger man jo også motorbremsen og den aggressive nedgearing til at håndtere sin bil. Ja. Men er du ikke enig i, at det på en eller anden måde falder mere intuitivt at bruge stikken her? Jeg lægger ikke skjul på, jeg er yesterday's news og old school, og jeg elsker manuel gear. Ja. Jeg har selv engang en Porsche, og jeg har også haft flere forskellige Porsche, hvor man kunne have tilvalgt PDK, som er en meget bedre gearkasse, men hvor jeg målrettet går efter den manuelle gearkasse, det synes jeg. Ferrari er jo helt væk, der er ikke nogen nye Ferrari, der har manuel gearkasse. Det, der hedder DCT, Double Clutch Transmission, er på alle mulige måder bedre. Okay. Men der er noget taktilitet og noget følelsesliv og noget romantik og noget nostalgi og en masse forskellige andre også tekniske ting i de tre pedaler og gearstang. Så det kan jeg godt. Du har din kørehands, der ligger på. Som, vil du låne dem? Ja, altså, men jeg måske synes, at det har sådan komikken skærer en lille smule, når det er automatgear. Forstår du, hvad jeg mener? Hvis man sad her, så ville det give mening. Ja, det kunne have ret i. Det kan blive lidt ufrivilligt morsomt. Ja, jeg tror sgu, jeg lader det være Mads Christensen. Jeg har aldrig gået med to Rolexer. Nej, jeg gør det altid. For mig er det et ritual, og det er et symbol på respekt for bilen, og det er en lille hilsen til The Persuaders og Tony Curtis. Ja, men, okay. men det her er jo, og det kan vi jo måske starte med, vi har allerede startet for længe siden, det er jo ikke en racebil. Det her er virkelig en gentleman cruiser, og når jeg valgte en Aston Martin til dig, så er det dels fordi... Men ikke det, man kalder en Grand Tourist? Jo, det er definitionen på en GT-bil. Og så er det fordi, jeg synes, det er sjovt, at du hedder Q i min telefon, og så er det Aston Martin. Og, men det er også fordi, jeg opfatter dig lidt som en gentleman. Det synes jeg også. Det vil jeg gerne opfatte som. Du skal vide, at når jeg siger til sådan min omgangskreds, men jeg har Henrik Qvortrup i bilen som gæst i næste uge, så siger halvdelen, nej, det kan du ikke. Nej, det er simpelthen... Er vi virkelig oppe på halvdelen? Ja, det tror jeg. Og den anden halvdel siger, fedt mand, og jeg er helt vild med ham. Altså 50-50, 60-40 måske, du skal heller ikke bringe dig ned. Hvad er din egen oplevelse? Er du stadigvæk en par, ja? Nej, det synes jeg ikke, Men nu ved jeg, at du har været ude her for nylig at køre med Kasper Christensen. Ja. Det er klart, hvis han tæller i statistikken. Han var i hvert fald ikke vild med dig dengang, men jeg tror, han er over det. Ja, det tror jeg også. Ja. Det er fint nok. Altså, det kan være et par, jeg er nok sådan en, der og har altid været det skillervendende. Ja. Og det er jo klart, at den periode, du og jeg lærte hinanden at kende, nemlig da vi begge to sidder ude på Se og Hør, har jo på en eller anden måde fået skabt et image omkring mig, som det er svært at slippe afsted med. Jeg vil så sige, at jeg bliver blødere om årene. Ja. Det kan du kende nu. Det kan gå begge veje, men vi går sådan den rigtige vej. Ja, jeg synes det går... jeg kan mærke, at jeg kører den her bil. Jeg er enormt bange for at slå hastighedsgrænser over og sådan noget. Ja, det kan jeg godt forstå, men du kører faktisk 84. Jeg kører 84, Hvis du har lyst til, så prøv lige at trykke på den der, og så kig på det der lille ur der. Ja. Det er sådan nogle driver modes. Så siger den sport. Ja. Så går den lidt op i omdrejningstallet. Jeg ved ikke, om du kan mærke det, men den sætter sig også lige lidt i affjedringen. Den bliver en lille smule skrappere på speedresponsen. Og når man aktiverer med skiftepalerne, så bliver den... Øj! Der var vi helt op på 94. Og der er altså også, hvis du føler en trang til at kilde dit eget mellemkød, så er der også en, der hedder Sport Plus. Ej, den skal jeg prøve lige. men er der ikke, tror du, en tendens til, når man kommer kørende i sådan en bil som den her, så pisser du folk lidt af, ikke? Jo, der er nogen, der bliver provokeret. Måske også færdselspolitiet. Ja. Ved du, jeg kørte med Mads Steffensen i går i en Bentley Bentayga, som er sådan en kæmpe skrummel. Og vi gjorde et nummer ud af, hver gang der var en fodgænger eller en cyklist, så stoppede vi og gestikulerede. Ja, det er også, jeg synes, du ved, når Pippi, som Pippi Langstrøm siger, hvis du er meget stærk, skal du også være meget flink. Ja, men det er... Og adel forpligter og alt det der. Nu skal vi se, hvad man gør i en Bentley her. Ladies. Adel forpligter, siger man. Ja. Når vi kørte i en Ford Escort, så vi bare forbi, så går man fandme køre senere. Prøv lige at sætte en Yes Plus, ikke? Ja. Får den lige en hakmærke, kan du? Sådan siger, når jeg kommer, ikke? Ja, 12 vilde heste, du. Der er 608 af dem. Er der det? Ja. Og den kan godt komme afsted. Den er, selvom den er en stor bil, så vejer den kun 1700 kilo. Og i moderne sammenhæng er det jo ikke en tung bil. Det er jo ikke en let bil, men den er agil, og den er frisk. Ja, det må man sige. Den er...
Men den er til de lange stræk, og jeg visualiserer altid, men det er fordi jeg er skitosset. Jeg visualiserer altid biler ned igennem autobahnen med ski på taget. Ja. Og så kan der jo faktisk sidde et par benamputerede børn derom. Ja. Hvis man kender nogle voksne, der arbejder uheldigt på et savværk, så kan de komme med. Så kan de komme. Åh, det er en parbil, den her. Ja, man kalder den 2+2. Men man kan. Kan man squeeze ja, det kan. Voksen, hvis du kører lidt frem, og jeg sidder derom og bøjer hovedet lidt og sådan noget. Du ved, du skal ind mig i lufthavnen nede i Malaga eller et eller andet. Det kan lige lade sig gøre. Ja. Vi ligger ikke og kører land og rige rundt. Nej, vel? Nej, det gør vi ikke, men det er en 2+2. Kører du meget? Er du sådan en, der er på landvejen hele tiden med shows? Jeg leasede en, og det virker jo nærmest blasfemisk at sige det, ikke? Jeg leasede en stor Mazda sidste år. Ja. I april, og nu skriver vi midt august, ikke? Ja. Så godt og vel et år. Ja. Jeg har kørt 65.000 km. 65.000 km? Ja. Det er mere end en taxachauffør kører. Ja. Hvor fanden har du været? Jamen, altså, vi er to, ikke? Og vi har boet meget oppe i vores sommerhus i Kalundborg. Har pendlet frem og tilbage. Og det bliver en kæmpe dyr omgang for mig, fordi jeg leasede den med 20.000 om året. Oh. Så har jeg så allernådes fået lov at hæve den til 30, men stadigvæk kan godt regne. Kommer en efterregning. Ja. Kan man ikke stille den op på to mælkekasser, og så sætte den i bakgear, ligesom i Ferris Bueller's Day Off, og så bare køre baglæns? Indtil den er nede på. Det er sgu meget godt fjernet. Det der klipper du lige ud. Det gør vi. Det er det, vi gør. I gamle dage kunne man sætte en boremaskine på speedometerkablet, og så køre baglæns. Ja, men nu er det elektronik, det er lidt. Ja, nej, du kan ikke huske det der, det ser. Jeg har kørt 65.000 km på 14 måneder. Ja. Men prøv at det er der også en autoentusiast adelsmærke, et højt kilometertal, men det er selvfølgelig dårlig økonomi. Ja, og så alt godt om denne driftsikre Mazda CX-60. Men den er jo ikke noget, der får drifterne i spil, vel? Nej. Det er den ikke. Havde det været sjovere at ligge og køre, nu ser vi bort fra de 65.000 km, den afskrivningsprofil, det tegner, men havde det været sjovere at ligge og køre rundt i landet i sådan en her? Ja. Og ville det have, du ved, ville du sidde og nynne en stille, hyggelig lille sang? Ja, det ville jeg nok, men du ved, så kommer praktikaliteterne jo ind i billedet. Altså, der er børn, der er hund, der er... Ja. Nej, det ville være skønt at have den her kører i, hvis der var råd til to biler. Ja, så skulle det være en Sunday treat. Ja. Ja. Der sker altså noget, ikke? Nej, det må man sige. Jakob Haugaard er en af mine store helte, og da jeg var ung mand og var på vej ind i den her lidt løjelige gøjlerbranche, der lavede jeg et interview med ham til Euroman, og så kom vi til at tale om det der med biler, for det interesserede mig allerede dengang. Ja. Så sagde han til mig noget, som har forplantet sig dybt i mig. Han sagde, kan du lide at køre bil? Ja. Fordi ellers er det et dårligt arbejde, det du er på vej ind i. Det bliver et dårligt arbejde for dig, hvis du ikke kan lide at køre bil. Og det har han jo ret i ja, som gøjler rundt i Danmark. Herren Kongress sender to gange om ugen over Storebæltsbroen hver anden dag. Og hvis man ikke kan lide at køre bil, så bliver det en pest. Ej, det er fristende, ikke? Og det er fristende. Lige at bare blive ved, bare lige lidt. Men du skal tænke på, ja, du sidder ved siden af en mand, der har været kampolage med de der tre klip og sådan noget. Ja, men det hak i kolben har vi jo begge to, og der er ikke noget mere ynkeligt end en mand uden kørekort. Nej. Han er som en rytter uden hest. Jeg havde 6 måneders grøn omstilling i samarbejde med færdselspolitiet. Nå, du slet ikke måtte køre? Ja, det var meget interessant. Hvorfor var det nu? Det var, ja, jamen, det var, jo, det er ikke nogen hemmelighed, det, var, men, det er ligegyldigt, men det var en lille hurtig teknisk til en svipser ved et skilt ind til noget vejarbejde. Jeg ligger ikke og brager 80 ind igennem et vejarbejde, men maskinen stod der, hvor skiltet stod. Det kan jeg ikke lyve mig fra. Der måtte jeg køre 50, og der kørte jeg 80, og det er, hvis man har et par klip i forvejen, så er det whammy. Ja. Det var meget lærerigt. Men kunne du ikke bare tage det igen, eller hvad? Nej, så fordi jeg havde nogle lige i lasten. Det var 6 måneders ubetinget frakendelse af føreretten, og helt ny prøve. Ja, og jeg fik 6 måneders betinget frakendelse. Og det vil jo så sige, så skal man op til den praktiske prøve. Ja. Det klarer man. Man skal bare lige huske sådan og kigge over skulderen og alt det der. Men den der teoriprøve. Ja, det er pissevært. Jeg dumpede 2 gange. Ja, men jeg klarede mig igennem med det yderste af nøglene, kan jeg godt afsløre.
Jeg ved ikke rigtig, hvad det er for en måde, de bygger den op på, den der prøve. Det er sådan lidt mærkeligt. Jeg synes, det har karakter nogle fælder. Man skal ligesom ind i det der sjove sprogbrug for at gennemskue, hvornår er det en fælde. Hvornår skal man være særlig opmærksom? Jeg tænker, man skal sgu da altid være særlig opmærksom. Præcis. Hvad er du særlig opmærksom på her? Jamen, hele lortet! Det, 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 ja, hele pakken. Mere eller mindre det hele, ikke? Ja. Ja. Vil jeg umiddelbart sige. Nu har vi kørt i 10 minutter. Kan du mærke noget? Hvad tænker du? Hvad synes du? Altså, bliver du henført af det her excessive lederarbejde, for eksempel? Ja, det gør jeg. Men jeg må også sige ærligt, at jeg har det, som jeg ofte... Nu lyder det, som om jeg kører dyre luksusbiler hver anden dag. Jeg har prøvet det nogle gange. Og jeg har altid den der oplevelse af, at når man ligger og kører den hastighed, man jo mere eller mindre er nødt til at køre hele tiden, ikke? Ja. Så synes jeg ikke helt, at man er fuglen synger. Nej. Men når man så leger en gang... Ja. Så gør de selvfølgelig. Ja. Det, der bare indlysende af pointen, er, at vi bor i et land, hvor det er relativt sjældent, at man kan lade fuglene synge. Ja. Og det synes jeg trækker ned. Men altså... Fantastisk. Ja. Og nu prøver jeg lige at gå ned i hovedet. Nu står den GT. Hvad betyder det? Det er cruising. Det er cruising. Ja. Men der kan du mærke med det samme, så sænker omdrejningstallet sig, det hele den bliver lidt mere docil og medgørlig og samarbejdsvenlig og hyggelig. Det er, når man skal ned til bæren. Du er med, skal vi få et eller andet, jeg stangsveder, så man... Ja, men jeg har jeg ikke lige tændt for din sædeblæseren? Ja, du har sendt for sædevarmen. Nå, for helvede. Det var lige at stramme. Det var for at være sjov. Ja, nu sender jeg for sædeblæseren, bliver det bedre? Det, ja. Det er angstens sved. Vi er så bange for at lave en ris i den her fine bil. Ja, det er en dejlig bil. Ja. Og den er jo brisk. Ja. Eller hvad? Du trækker på det? Jo, men det er jo fordi, det er så diffus, men jeg tror, det er et indisk firma, der er sådan noget. Okay. Men, ja, ja. Men du ved, det kan ikke blive mere britisk end minikonceptet, men det er jo tysk, og alle ejer alle. Og, ja. Ja. Men det har den britiske stemning, ja. og Aston Martin står også for mig som noget helt unikt i motorhistorien, og når man kender nogle af de gamle historier der, og man støder på dem, det er jo altid et indiskutabelt stilelement. Og hvis man skal tage røven på en eller anden rig i russer nede i Sydfrankrig, så skal man bare komme i en gammel Aston Martin. Der kan han ikke være med i sin Bugatti Chiron, der er dyppet i lim og rullet i diamanter. Men det er old school, old money, old style, old alt muligt. Men Mads, når vi nu har en Aston Martin, og man tænker James Bond og det britiske imperium og sådan noget, ja. Er der så ikke lidt vel lidt... nødetræ herinde? Jo, den her kunne godt have træ. Altså de her, når man sidder i sådan et atelier, som det hedder, og spækker en bil, så kan man vælge nogle forskellige ting. Ja. Alle de her, som her hedder Piano Black, eller Piano Sort, det kunne have været forskellige varianter af træ. Ja. Så det har den person, der har spækket den her bil, sagt nej tak til. Men du har ret, der er mange biler, hvor det virker latterligt. I din Mazda der vil det være latterligt med træ, men i den her vil det på alle måder være passende og komme i få. Jeg føler, det er helt blasfemisk at sidde og sammenligne min Mazda med en Aston Martin, men nu skete det så. Ja, det kom vi til. Hvad er øjet af fuld dag, svømmer hjertet over med? Ja. Jeg stiller altid, og det er lidt et banalt spørgsmål, men det er fordi tiden lyver, og vi skal nå at snakke om elbiler også, for der ved jeg, at du har stærke holdninger. Du vinder i Lotto, du må købe din drømmebil. Har du et eller andet, du ligger og drømmer om for tiden? Ja, så tror jeg skal have noget lidt højt, lidt brutalt, lidt her kommer jeg, ikke i form af en racerbil, men noget SUV. Ja. Gelentevagen. Ja. Bare det, der falder mig. Men der er sikkert, sikkert alt. Men i sådan en Brabus-setup, altså er du til de der super GD'er? Ja, altså hvis, AMG, hvis jeg kan vælge frit, og gevinsten er 60-cifret, så vil jeg jo nok gøre det, ikke? Du er også hundemand? Ja, jeg har en hund. Altså, så jo, altså den der følelse af, at man sidder og man kører lidt underspillet, men kræfterne er der. Ja. Og når krigen kommer, så kan man jogge på sømmet, og så er man væk. Ja, det er en meget god power reserve at have, ikke? Det kan jeg godt. Og det, som jeg synes trækker ned ved de her sådan sportsbiler, er jo, at man skal hele tiden forklare sig, hvor man indkommer frem. Ja. Ikke fordi jeg er en person, der for så vidt har et behov for at krybe langs panelerne. Det tror jeg, de fleste kan skrive under på. Men jeg synes også, man har behov for en gang imellem at komme bare lidt underspil. Ja. Ja. Men det vil jeg så sige, den her Aston Martin kan man godt komme underspillet i.
Lamborghini... Og det bliver for flashy for dig? Nej, det bliver sådan lidt... Hør her, det er jo ikke fordi, vil jeg sige ja til at køre ind? Ja, det vil jeg i meget høj grad. Men synes jeg også, der kan være en styrke i lige at underspille tingene en gang imellem? Ja, det synes jeg også godt, der kan. Der sker jo det med biler, at altså udviklingen inden for bilindustrien er jo accelererende, fortløbende accelererende, hvis man kan sige det. Det er en dobbelt pleonasme, men det bliver bedre og bedre, så hurtigt, at man kan næsten ikke nå at følge med. Og da du og jeg var drenge, vi sad og spillede bilkort, så er den her 0-100 på 6 sekunder, ja. Og den er 5,5, hvor sæt. Alle performancebiler, det er 2,8, alle sammen. Ja, og de fleste elbiler de er jo endnu hurtigere. Det er jo 3-4 sekunder, ja. Ikke? Og nu er det ikke længere motoren, nu er det dækkene, det handler om, hvis man skal fra 0-100, for det er simpelthen et spørgsmål om traction eller hjulspænding. Så det er jo ikke det, og mange af de biler, jeg har i min hverdag fra, de har jo 800 heste, 1000 heste. Hvad fanden skal man med 1000 heste? Altså, der er 608 her, det er rigeligt til dagen og vejen. Jeg vil lige så sige det, ja. Man kan faktisk få den der følelse nogle gange, at man faktisk rider på tieren og bare holder fast og håber på det bedste. Der er det nogle gange lidt sjovere at køre en bil med 250. Det er i hvert fald sjovere at køre hurtigt i en langsom bil, end det er at køre langsomt i en hurtig bil. Der skal lige her igen. Det er sjovere at køre hurtigt i en langsom bil, end det er at køre langsomt i en hurtig bil. Det ved jeg ikke, om jeg er enig med dig i, fordi jeg synes, der er noget overskud i bare at kunne tøjle den. Okay, good point. At man, kære venner, I ved, at jeg ved, at hvis det kommer til stykket, så kan den der latterlige hvide varevogn derinde, i øvrigt hvide varevogn, hvis der er noget, man skal være bange for i trafikken, så er det hvide varevogne. Okay. De kører som sindssyge. Ja. Altså, jeg frygter hvide varevogne, af en eller anden grund af det. Er det sådan noget håndværkerbashing? Det er håndværkerbashing. Jeg siger det ærligt. Ja, det er godt. Du står ved det. Ja. Jeg er bange for hvide varevogne, så de kører vanvittigt. Prøv, jeg kunne køre til verdens ende. Og en observation mere med farlige biler. Og ikke farlige biler, men farlige chauffører. Ja. Seat. Gamle Seat-modeller er farlige også. No. Jeg tror, de har en appel til nogle typer, som gerne ville køre i en Aston Martin. Ah. Men som aldrig kommer i nærheden af det, men der er noget med, at man i de der gamle Seat får relativt mange hestekræfter for pengene. Så okay. Watch out. De ville gerne have en Golf GTI, tror jeg, så fik de en Seat Ibiza i stedet for til den halve. Ja, og så er der sådan lidt en bølgebil. Leon, kender du den? Leon, den er en meget smuk bil, faktisk. Synes du det? Ja, det synes jeg. Den har sit helt eget organ. Der er en designer, der har taget en chance. Okay. Lad os vende her og køre tilbage igen, fordi ellers så ender vi ude i horisonten. Du kan formodentlig køre af deroppe og køre ned igen. Okay, jeg synes ikke, jeg har kørt meget disciplin. Jo, du kører super pænt. Altså, de få tilbageværende haters, der siger, at Henrik Kvartrup han har hovedet under armen. Ikke i dag i hvert fald. Du er dybsindig efter ting med hensynsfuld og ordentlig og anstændig og på alle måder god. Lad os lige komme omkring det, for jeg ved, at du har en mening om det. Hvor tror du, privatbilisten er på vej hen? Det var et rigtig journalistisk greb der, ikke? Åbent spørgsmål er det. Jeg skulle lige se, et meget bredt spørgsmål. Ja, Jamen, så svarer jeg bredt. Den er kommet for at blive, ikke? Ja. Først og fremmest. Men der er jo også... Der er kommet sådan et skyldsaspekt ind over privatbilismen, som jo er relativt nyt, ikke? Ja. Altså det her med, at man skal undskylde, hvis man kører. Ja, og skamme sig måske. Skamme sig, hvis man kører i det forkerte. Og så nærmer vi os jo. Altså hele den der, det der fokus på elbiler, som jeg som bilentusiast faktisk ærger mig lidt over. Det, der er sikkert dem, der vil sige, det burde du glæde dig over som klimabevidst og sådan noget. Ja. Og det gør jeg så, fordi det skal jeg. Men jeg synes, det er synd for bilromantikken, at der står elbiler på så meget. Og altså, jeg kan huske, at jeg engang gjorde mig meget upopulær ved at sige, at man ville aldrig komme til at se mig i en... Citroën Berlingo. Ja. Jeg tror, brugt udtrykket, og det gav sig endnu flere tæsk, det er den rullende kastration. Ja, men den blev jo også symbol på den moderne mands knæfald. Ja, det gør jeg. Du og jeg er enige. Ja, ja. Jeg synes, at Teslaen på mange måder er symbolet på sådan den højere middelklasses knæfald for en eller anden politisk korrekt dagsorden. Ja. Ja. De der hvide Teslaer med hvidt læder, og så bare den der kæmpe iPad derinde, ikke? Ja. Altså, man kommer aldrig til at se mig i en Citroën Berlingo. Du kommer heller aldrig til at se mig i en rullende iPad. Kan du huske dengang, du sagde, at du ville æde din hat? Det var en anden sag, men jeg vil bare minde dig om, lad være med at sige det igen. Ja, men det gør jeg.
read my lips, jeg hedder min hat. Du kommer ikke til at se mig i rullen af iPad. Det er muligt, at jeg en dag kommer til at køre i en elbil. Det kan sagtens være, og når nu sandheden skal frem, så den der Mazda, jeg kører i, det er sådan en plug-in hybrid og så videre. Så den kan jeg også godt lade og sådan noget. Men de der Tesla'er, altså for sådan det der show off for den øvre middelklasse, det kan jeg ikke rigtig arbejde med, må jeg sige. Nej. Men det er mere, altså det er hele narrativet omkring det, der provokerer dig. Ja, og så synes jeg, at bilen er så kønsløs, så jeg slet ikke kan være i det. Ja, men det kan vi godt blive enige om. De har taget de første og billigste designer, de kunne finde. Ja, og så den der store iPad, der sidder der i midten, og hvad skete der lige med instrumenterne? Jeg synes jo faktisk også, den her Aston Martin kunne bedre det, som jo, altså til min smag er der lige lovligt meget elektronik her. Ja. Men der sparker du også en åben dør ind. Jeg er også lidt til de lidt ældre biler, hvor der er knapper, der til klik, når man trykker. Og jeg har nogle viser og sådan noget. Men det ved jeg godt, det er nu. Kommer vi til at lyde sådan nogle maskinstormer om. Ja, man kan hurtigt blive sådan en dampmaskine-aficionat. Ja, men ved du hvad, jeg kan fortælle dig, Messias inden for den her verden, Orazio Pagani, min store helt, den italienske superbilsproducent og designer og æstetiker og filosof, han har kun analoge ure og kun analoge knapper. Det er en del af hans ting. Hvem er han knyttet til? Jamen, han laver sit eget lille bitte nichemærke nede uden for Modena, som hedder Pagani, som er de fineste biler på jorden. Okay. Det er rullende kunstværk, det må du google, når du kommer hjem. Orazio Pagani, jeg har fornøjelsen af lavet et interview med på italiensk ovenikøb. Okay. Og han er ikke til touchskærme og knap. Problemet når man laver bil, det er meget billigere. Det er meget billigere end knapperne. Ja. Og derfor bliver der, en moderne bil har ikke en eneste knap. Den vej går det. Men elbilerne, dem er du ikke vild med? Men nej, altså jeg er ikke vild med Tesla. Nej. Først og fremmest. Og så synes jeg, det... Har du et lille horn i siden på Elon Musk? Det har jeg faktisk. Det har ikke noget at gøre med det. Det har sgu ikke noget at gøre med det. Jeg synes bare, det er kønsløst, og det ærger mig, at man dårligt kan sige nu, at jeg kunne godt tænke mig en Mustang. Ja, eller altså benzin eller diesel. Og jeg vil altså, du og jeg har snakket om det også, lige inden vi sætter os ind i bilen. Jeg vil altså se det før, end jeg tror det, at... Og der kører også en af de dyre. Ja, Bentley Boy. Hilser britter sådan på hinanden? Nej, jeg hilser bare på alle fede biler. Så tænker jeg, hvem er armtossen? Jeg vil se det før, jeg tror det, at der ikke kører benzin- og dieselbiler om 10 år. Det er jeg stadig det må jeg sige. Eller et andet flydende brændstof. Der ligger jo bare en kæmpe Nobelprisvindende opfindelse og venter lige rundt om hjørnet der, som vil gøre, at man vil grine sin røv i laser om 15 år over, at vi kørte rundt med 1500 kilo lithium bag i bilen. Ja, lige præcis. Så det er jeg ikke nervøs for. Nej. Du, der er lige en golf der prøver at spille smart. Skal han have lov til? Skal han ikke det? Jo, giv ham da den triumf. Så kan han det hele vejen. Han har også sin dreng med. Så ja, det skal han have lov til. Så bare køre lige forbi Aston Martin. Så kan det. Hvor sejt, far. Nej, den skal han have lov til. Ja, den giver vi. Vi giver den. Ej, der er jo ikke noget stil i at begynde at spille smart overfor ham. Nej, det er jo ham, det, der er det gode ved at og have en stor hammer. Man behøver ikke at slå sig alle gode. Han kører en hvid golf. Det er over foretrækket frem for en hvid Tesla. Men han fik en lille triumf der. Nogen har det der med, at de kan vågne om natten og have myre i bukserne, uro i benene og vide med det samme. Jeg kommer ikke til at sove, før jeg har været nede i garagen og se, min bil har det godt. Og dem hører du også sagde, til. Du sagde uro i benene, ikke? Ja, okay. Uro i kroppen. Okay. Og en anden markør er, at når man har været på tankstationen og skal ind og hente kaffen, så skal man på vej fra bilen hen til kaffemaskinen sige til sig selv tre gange, lad nu være med at vente om, det er latterligt. Og så give op, og så vende sig om og kigge på bilen. Man kan ikke lade være med at vende sig om og kigge på sin bil. Det er et rigtig godt tegn. Men den der bil, vi har kørt i dag, Aston Martin, 12-cylindret, altså man skulle være gjort af sten, hvis man ikke vendte sig om en ekstra gang eller to og så på den. Fordi den er jo smuk. Ja, den er billedskøn. Den er smuk, og jeg synes, den er også smukkere end mange af de italienske modeller. Ja. Jeg ved, du er italiens og alt muligt. Men... Nå, bare fordi man elsker en, behøver man ikke at have de andre, du. Nej, vel. Nå, men jeg synes faktisk, den er smuk. Og V12, ikke? Lille bitte, diskret lille slipsenål der. Ej, må ikke den bliver bemærket derude? Det tror jeg. Hvis jeg måtte lige spille min egen lille bitte agenda ind, Henrik, så vil jeg godt sende et kip på hatten til Henrik Fisker. Han bliver så skældt ud hele tiden, og det er jo ikke hans bil. Men han har lagt grunden til den designstreg hos Aston Martin, der kører videre i den her bil, synes jeg. Jeg kan godt mærke Henrik Fisker i den.
når jeg kigger på. Han har også brug for noget oprejsning. Ja, det har han nemlig. Han har brug for en god rejsning. Ja. Ej, den er billedskøn. Ja, det er den. Jeg tror måske, men det er jo en smagssag. Jeg tror, jeg ville have valgt den i en anden farve. Ja, hvilken? Generelt synes jeg, biler bliver for kedelige. Og det er jo så ikke Aston Martins problem. Ja. Men jeg synes, der er for mange grå, sorte og, ja, grå og sorte biler i Danmark. Ja, jeg er helt enig. Jeg er helt enig. Jeg synes, den skulle være blå til nøds, men ellers rød. Og hvis vi virkelig var friske, så er noget mørkgul eller sådan noget. Ja. Vi har kørt en dejlig tur. Det har vi bestemt. Og en dejlig bil, det må man bare sige. Og jeg vil bare rigtig gerne sige tusind tak, fordi du vil kaste glans over mit program, Henrik. Ja, mig der takker. De her rullende interviews er altid hyggelige, hvis man har en person med, der har noget på hjertet, og det har du. Og nu kan du skrive en 12-sviden af Aston Martin på din bilsæde. Ja. Og du ved, i takt med, at sandheden fortaber sig i glemsel tåger, der kan man godt begynde at antyde, at man selv har haft en engang. Det kan man jo godt. Ja. Og så har vi vores ven der i den hvide Golf, som jeg tror faktisk også, vi gjorde noget godt for ham. Ved du hvad, vi spredte glæde. Det gjorde vi. Ham og hans søn, de har noget at snakke om resten af dagen. Ja, det har de. De kan holde deres Golf op mod en 12-cylinder Aston Martin. Det kan også noget. Det har været en fornøjelse, Mads. Og nu skal jeg lige prøve her på vej op. Ja, det hedder jo en accelerationsramme. Ja, skal vi lige prøve? Ja. Skal den helt op. Der gjorde den lige sådan der. Ja. Bare roligt, der er stadigvæk traction control. Jeg skulle lige til at sige, her var man glad for elektronikken, ikke? Det er en hund, der snapper. Ja, der fik man lige at vide, okay mester, så har du heller ikke... Godt, vi lige fik den med. Tak fordi I kigger med i Formula TV. Husk at trykke abonner, så jeg kan få lønforhøjelse. Ciao, ciao.